Sebastian han begyndte at tage sit kørekort, da vi blev 18. Både mig og Sebastian er 20, han har stadig fået sit kørekort. Fordi jeg sagde aldrig, at åbenbart sådan tager det. Ja, han har ikke også nogle prøver nu. Nej, han har også til højt på. Han mangler dog stadig fra sin kørsel. Det er sådan, ja. Han har bare ikke taget af sin kørselsundervisning. Det er at sige, at de skal op i banke for folk på systemet. Så ja, det er sådan. Ja, indtil videre så er det mig, altså en fælde, der kører på som lige vores familie. Ja, han kommer bare tilbage igen, så det er sådan lidt trist den første dag. Nej, jeg skal sammen med kørekort på det. Lige nu har jeg ikke lige lyst til sådan. Det er det, jeg har ikke lige lyst til at bruge for sine 7.000 kroner frem på et kørekort. Ja, han fed, det er jo... Jamen, jeg får det fik jeg da blevet andet, så fik jeg 5.000 kroner af min mor til kørekort. Og en højkort. Ja, jeg har så fået ved, at jeg måske skal bruge til et indskud til en lejlighed, hvis jeg hælder til det. Okay. Nej, fordi jeg har ikke fået penge, de er indrammet hjemme ved min mor. Få et freestyle. Det var det med freestyle. Jeg kunne lide det. Det er fucking bullshit. For det er fucking Ja, shit. det var gjort. Se det der. Bare så flip med. Det er lige så det er sejt, hva'? Det er fedt, ikke? LOL! Hvor er det mange flere i timen? Gamle Geos i stedet, jeg tror jeg nok slet ikke er det bedste. Det er dem, der er nok